velkommen til Danmarks bedste hyggeart.
Ja, vi har lige lovlig mange instrumenter, så det er frem og tilbage, og det bliver endnu vildere lige om lidt. Hej, jeg hedder Patrick, og jeg har fornøjelsen af at være trommelærer i Roskilde Bar. Og til at hjælpe mig lidt, fordi jeg er ikke så god til den der fløjte, så har jeg Alex Bylander til at hjælpe på fløjte. Og så er vi så heldige at have Marius Bylander, som står for sammenspillet af Månsdagen. Som sagt, så har vi nogle super dygtige drenge, der har klaret sig ekstremt godt her til sommers. Så derfor så vil jeg ikke gøre så meget andet end at sige, I ved, hvad I skal spille. Værsgo. Thank you.
de er bare mega gode, som jeg kan se, så har de sædvanligt slet ikke behov for mig. Når Alex og jeg, eller Alex, er kommet med gode idéer på nummer, så har det tit været sådan, at Alex smider et eller andet helt sindssygt frem. Og både drengene og jeg kigger på ham og siger, du må være tosset. Det er helt vildt det her, det lærer vi ikke. Det var det, der skete til DM, og jeg må jo så sige, at Alex fik bak, det klarede vi ganske fint den er. Så kom vi tilbage fra DM og skulle ligesom blive ved med at have noget ekstraordinær udfordring. Og Alex har derfor fundet to rigtig spændende projektnumre. Som I kan se, så kommer der også lidt flere på scenen. Udover at Alex han lige skulle udfordre drengene lidt, så har han altså også valgt at udfordre mig. Så nu må vi håbe på, at jeg kan finde ud af at vende rigtigt til drengene. Vi starter med et ret vildt nummer, Hungarian No. 5, som jeg var meget skeptisk på, men jeg må indrømme, at jeg er ikke god nok til at se, hvor dygtige de er. We'll be right back.
Tak for det, og med det, den uhyggelige velkomst til Elevorkestrets koncert, det I alle sammen er kommet for i dag. Vi lagde ud med John Williams' Imperial March, og hver halve år, når vi starter Elevorkestret op her, så vi starter da ikke op hver halve år, men der er løbende udskiftning, og det var i sommer. Og så starter jeg med at spørge drenge, hvad kunne I godt tænke jer at spille til årsprogrammet? Og så nævner de alle mulige vildt dårlige forslag. Benjamin. Og så nævner de også alle sammen enten Superman eller Star Wars eller E.T. Og de har jo alle sammen det til fælles, at det er skrevet John Williams. Det ved du ikke, og det vil de vildt gerne spille, så det skulle de selvfølgelig også have lov til. Elevorkestret er jo sådan en legeplads for drengene, hvor vi skal lære at spille efter noget, og vi skal lære at lytte på hinanden og teori. Nogle har jo den forudsætning, der kommer fra fløjte i tamburkorpset, så de har lært tonenavne, men det er ikke alle, der har det. Og det her arrangement, jeg fandt på Impedomars, er vildt dårligt lavet. Så det vil sige, at der ikke sådan er faste foretegn, at de skifter foretegn hver takt nærmest. Og det kan godt være en udfordring. Jeg håber ikke, det lød som en udfordring. Gjorde det? Det næste og sidste nummer, vi skal spille, det... Jeg vidste jo ikke rigtig, hvor godt det her elevorkester blev, om vi kunne spille to numre. Men for en måned siden, så tænkte jeg, at nu det lyder ret godt. Det er fint nok det her, så vi kan godt prøve at lære et nyt stykke. Og så tænkte jeg vidste ikke rigtig, hvad vi skulle spille. Men så tænkte jeg, at den sætning, der går igennem mit hoved flest gange, mens jeg har de her drenge, der husk nu på, i morgen er der også en dag. Og nej, ikke kan. Men jo, og så tænkte jeg, fedt, vi finder et Andreas Odbjerg-nummer her, det bliver så det her. Vi var lidt sent ud, og jeg kunne ikke lige finde et arrangement, og så spurgte jeg i det store orkester, drenge, er der nogen af jer, der kunne have lyst til at lave et arrangement af det her nummer? Altså, man skruer noderne ned. Og der var sådan lidt, så stak jeg lidt til Bastian, og han ville selvfølgelig gerne, og så gik der 11 timer eller et eller andet, så havde han sendt mig et færdigt arrangement. Så giv ham en hånd. Og det er jo bare, elevorkester er selvfølgelig en legeplads for drengene her og mig, men det kan også blive det for drengene, der er i orkestret, hvis de har lyst til at lave arrangementer, skrive noder, skrive et arrangement eller skrive et stykke, så prøver vi at i orkestret, så det er bare, det er vildt fedt, at Bastian har lyst til det, og det har drengene i orkestret viser de større og større lyst til faktisk at skrive. Desværre har vi ikke så meget tid om onsdagen til det, som jeg gerne vil have, så det må I undskylde, det prøver jeg at få presset ind på et andet tidspunkt, men det er fedt, at drengene får lyst til det. Nu har I selvfølgelig ikke hørt det endnu, men det er godt. Så vi slutter vores koncert af med at spille Andreas Odbjergs I morgen er det også en dag. Thank you.
Og så er det, vi holder en lille pause. Og velkommen tilbage. Vi er nu nået til orkestrets koncert, og Teddy han spurgte, hvor lang tid vi havde. Jeg tror, normalt har vi et kvarter, men i dag har jeg altså taget mig den frihed og lagt en del mere på, fordi jeg synes, vi skal have lov til at spille. Så det bliver en lang koncert, det her, det håber jeg, I har tid til. Vi lagde ud med Paul Kubers Home of Legends. Det er skrevet som en hyldest til der er sådan en sommerskole for brassband i England. Og de lagde ud med en hyldest til de vigtige kontister, der har været tilknyttet den her skole, som har betydet meget for den sommerskole, legendariske spillere. Og det blev spillet af en nuværende legendarisk spiller, nemlig Nikolaj Goldsen. Jeg vil holde. Det næste nummer, vi skal spille, det er Children of Sanctus. Det er en solo, der er skrevet til flyhorn. Det er temaet til en film med samme navn, Children of Sanctus, der er baseret på en bog af samme navn. Den handler om Mr. Sanctus, som er dominerende og aggressiv og skørtig her. Sådan en har vi ikke, men vi har en virkelig sød dreng, der kan spille virkelig flot på flyhorn.
Det første gang, jeg stødte på det her nummer, det var faktisk i 2007, da Roskilde Garden spillede til Brassband-koncerten. Jeg hader at have slips på. Hvor meget tøj jeg turde tage i løbet af koncerten. Det var det første stykke. Jeg gider ikke sige så meget mere, tror jeg faktisk. Nu får I Children of Sanctis med Nora på fiber. Thank you.
Giv ham lige en til hånden. Jeg fik Noah for nogle år siden, eller jeg ved ikke, hvor lang tid det var spillet efterhånden, Noah, men han har altid haft et vildt flot lyd og meget nemt ved at spille, også fornemt på en eller anden måde. Jeg synes, det var irriterende, at der ikke skete mere, og det gik lidt langsomt til timerne også, så jeg tror faktisk også, jeg sagde, at jeg synes, han havde ikke så nemt rytmer og sådan noget. Og så var han lidt på efterskole, kom tilbage, og så skete der et eller andet, så begyndte vi bare at spille jazz-duetter til enkeltundervisning og sådan noget, og nu er det bare at stukket fuldstændig afsted, så det er en fornøjelse at have i Nordic Orkestret. En til hånden. Nu går vi i en anden retning og spiller noget lidt mere følsomt, fordi sådan er vi nemlig også. Så nu skal I høre Alan Furniss' Stålhimmel. Så nåede vi til det sidste nummer, vi skal spille for i dag.
Det er et nummer, som vi som karakteriserede det her år for orkestret. Vi spillede det første gang netop på den her scene til Svorste Musikkonkurrence. Og så spillede vi det også til DM i sommer, så selvfølgelig så skulle vi også have det med i aften. Vi spiller kun tredje satsen dog, så går vi langt over tid. Men det så vil jeg egentlig også bare gerne sige tak til jer forældre og søskende, som støtter orkestret og kommer til at høre os. Jeg kan godt være, at drengene siger, at det ikke betyder noget, når I spørger dem, om I skal komme. Og de siger, at det er meget. Men det betyder faktisk noget for dem. Og det betyder noget, når man kommer og hjælper med at sælge kage, eller laver kage, eller kommer med jer garderstue. De tænker det. Vi har virkelig brug for jer alle sammen. Og det betyder rigtig meget for os, når I kommer og hører os og støtter os. Og jeg ved godt, hvor irriterende det må være som søskende at høre, at ens bror han bliver ved med at øve på det samme irriterende sted hele tiden. Men også tak til jer for at være tålmodige med det. Vi har i hvert fald brugt sindssygt meget tid på det her stykke, og så derfor så skal vi lige fyre det af en sidste gang. Så nu får I altså tredje sætning af Provindelig Boa Eternum, og så vil jeg bare sige tak.